Altså, jeg har jo sagt, at du skal lade være med at lade tingene ligge og flyde, så tager hun det. Du havde ikke lukket døren derud til, så tager hun det. Typisk. Ja, men du må tage den fra hende. Og du kan lade en hundekiks. Molly, lad være! Du giver mig den der. Typisk Molly. Prøv lige at finde et andet legetøj til den. Molly. Hey, på den til tip. Okay. Molly! Molly! Hey, hey! Molly! Hun gider da ikke lege med tæppet nu. Molly! Så, Helt ærligt. Ja. Typisk. Jamen, så kan du bare lade være med at lade det ligge og flyde, lille Ja, skat. men jeg styrer ski jo.